Book 2 60 I banken. Jeg vil gerne åbne en konto. Her er mit pas. Og her er min adresse. Jeg vil gerne indbetale penge på min konto. Jeg vil gerne hæve penge fra min konto. Jeg vil gerne hente kontoudskrifterne. Jeg vil gerne indløse en rejsecheck. Hvor høje er gebyrerne? Hvor skal jeg underskrive? Jeg forventer en overførsel fra Tyskland. Her er mit kontonummer. Er pengene ankommet? Jeg vil gerne veksle de her penge. Jeg har brug for US dollars. Helst små sedler. Er der en hæveautomat? Hvor mange penge kan man hæve? Hvilket kreditkort kan man bruge? Vær venlig at gå ind på www.book2.de for at se bøgerne og for at downloade den sidste nye version.